snart færdig. Du har godt nok ikke meget tålmodighed. Nej, men jeg kan altså godt være alene hjemme. Og Natasha kommer også hjem lidt. Ja, jeg er godt klar over. Hvor skal du egentlig hen? Jeg skal stadigvæk over til Katja. Hvad skal I lave? Rager ikke dig. Mm. Du skal da være med at tage mine ting. Det gør jeg heller ikke. Jo, du gør. Nej, jeg gør det. Jo, du gør. Jeg tror den altså ikke. Du har ikke fået lov. Halløj. Goddag. Hej. Ja, men jeg er ude nu. Ja, farvel. Det var hyggeligt. Ja, det skal jeg nok. Farvel. Hej. Skal du med om det? Ja. Hvad er det, du vil vise mig? En blok om satellisme. Jeg tager selv den her. Ej, hvor er den mærkelig. Skal vi ikke prøve at sige det, der står? Så der. Ja. Jo, det kan vi godt. Skal vi bare gøre ligesom på billedet? Nej. Okay. Skal jeg bruge nogle puder? Tager du tæppet og ligger der? Insia alla serial indi in iagen, men bahas bagamana, proses arian, secuto, untuk umat mansia. Hvad skete der egentlig? Jo, det gjorde. Skal vi gå i seng efter det her? Det kan du godt. Godnat, Natasha. Godnat. Vil du hjælpe mig med at få hende her væk? Ja. Kommer der ikke nogen? Ej, det vil være så dumt. Jo, det lyder altså sådan. Hallo bag jer. Ej, skal vi ikke gå? Du er simpelthen så dårlig for det der. Ej, jeg går ikke. Skal du ikke med? Nej. Det er bare den er der jo. Jo. Se! Natasha, lige snart de kristne med i fred. Nej! Natasha, vågn op. Hvad? Der er noget galt i det her hus. Hvad mener du? Jeg havde verdens mærkeligste drøm. Det handlede om min tip oldemor, der slog en satanist ihjel med en hammer. Underligt. Ja. Mm.
På spejlet? Ja, med blod. Er du helt sikker på det? Mhm. Hvad stod der så? Et tal. Ja, hvilket tal? 3 gange 6, tror jeg, det var. Og det er du helt sikker på? Mhm. Nu har du prøvet at kigge i spejlet. Mhm. Prøv at kigge igen. Hvad sagde jeg? Der er jo ikke noget. Der var der altså lige før. Der er jo ikke noget nu. Jeg tvivler også på, at det var der før. Det var der, jeg fik en lillefinger. Der er ikke med det tal. Mhm. Vi havde om det i dag. Hvad er det nu, det var? Satans tal. Jeg tror altså ikke på, hvad det er, du siger. Det var... Det giver jo ikke nogen mening. Men det gjorde det. For at skifte emne. Mor har skrevet. Du skal gå ud med blomster til morfar på kirkegården. Hvorfor kan du ikke gøre det? Jeg skal mødes med Natasha. Men jeg skal lave lektier. Jeg er ligesom stil så. Du har nok lige Så rundt og lave ringer- lektier. så er jeg bare lige så jeg går og ringer til Natasha og spørger, om hun er med. Ja, så skynd dig lidt. Blomsterne om så er det udenfor. Hej Natasha, det er Maria. Hej. Jeg vil spørge, om du er med på kirkegården. Ja, det vil jeg godt. Okay, vi skal bare lige ud og aflevere en blomst til min morfar. Ja, okay. Ja, okay. Hvornår kan du være her? Jeg kan komme om lidt. Okay, du kommer bare ind, som du plejer. Det er lidt nemmere, end jeg skal stå Okay. udenfor og vente.